Goddag derude til Jes og Kims chilesmagning. Vi er på besøg hos Nick her i dag. Og vi vil byde Nick velkommen. Jamen, velkommen, og velkommen derude. Og så skal jeg spørge Nick, hvad chili skal vi smage i dag? Jamen, vi skal smage en habanero, som jeg har været nede i det lokale supermarked og købe. Jeg troede ikke, man kunne få sådan nogle stærke nogle men den her, den er sgu stærk. Meget stærk. Hvad er det, du så? Den ligger på 10 stykker. Du ved ikke, hvad den hedder mere end habanero? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Men det er jo også det, som vi altid har sagt. Vi skal jo bare springe ud i det. Lige præcis. Der står i hvert fald bare, den er stærk, og så står der, den ligger på 10. Ja, vi tager bare og smager den. Så, og så er der noget citronchili, som vi skal have smagt på. Ja, det kan vi jo også give. Ja. Den, skal vi smage den først? Jamen, Det kan vi godt. Fordi jeg tror, hvis vi tager den habanero, kan vi ikke smage den anden. Nej, den er Så vi tager et lille stykke af Det citronchili. ser jo også krasbørst ud, den der habanero der. Fine stykker, det der, ikke? Ja. Vi tager så. Og det er så citronchilien, vi smager den her gang. En første omgang. Det gør vi. Den er også lidt god. Den har vi jo prøvet i. Den har vi prøvet før. Ja, Ja. den er frisk i smagen jo. Ja, man kan også smage den i hvert fald. Ja, det kan man godt. Ja, den er god. Ja, det gør den. Der er ikke meget knald på i forhold til... Nej, det vil jeg godt sige. Den ser også, Hvis du synes, den er stærk, så... den ser også sådan lidt... Og jeg synes citronchili, den er lidt stærk. Ja, den er lidt, men ikke... Nej, ikke sådan helt vildt, men nu skal vi også lige sige til jer derude, at vi er jo nybegynder jo, og har ikke kørt så længe på det her. Nej. Men vi skal ikke konkurrere med Chili Claus der, men vi skal spise tilstået chilier. Han tager sådan helt i. Så vi skal bare prøve at smage de forskellige sider, og så ser vi, hvordan de smager. Ja, det bliver stille og roligt. Ja, og ved jeg ikke, vil du prøve at skære den der? Ja, skal vi prøve? Kan vi ikke? Der er ikke særlig kød. Nej, det ser noget krummet ud. Så kan der ikke skære det altid være. Og så en lille en. Vi kan lige sige til jer derude, at Nick, han er jo lidt mere hærdet end os, jo, Ja, hvad det angår. Ja, hvad angår det mere, bliver man aldrig ærter. Nu ligger der 3 fine stykker af det. ja. Vil du smage først? Jamen, det kan jeg godt. Ja. De er jo stærke, det. Nå, det er det. Ja, der har en god smag, du. Ja, Det er meget godt, det der. den er ikke særlig stærk her. Så hvad hvis vi prøver toppen i stedet for? Jeg kan ikke mere. Jeg kan heller Jo, ikke. jeg kan godt smage den. Det kan jeg. Så prøver vi her. Rigtig. Så bliver det sjovt. Ja, det er op det hele tiden. Jamen, det er. Jeg tror, vi tager et stykke til her. Ja, Ja, det er... Ja, skål. Den må jeg sige, du. Den smager godt, den der habanero der. Ja, det er godt. Den er rigtig god. Det er den bedste, vi har smagt endnu. Ja, det synes jeg også. Ja, den er vel Altså så. citron. Uha! Citronchili, den er jo også god og frisk. Ja. Ja, den er en helt peber på. Ja. Ja. Og så godt en krone. Men jeg kan fortælle i hvert fald til jer derude, der, at den kan man godt smage i hvert fald. Men jeg vil ikke tro på, at den er 10, tror du det? Jeg tror, det virker sådan lidt den her. Og den kommer sådan lidt efter det. Ja, det kommer kan man godt mærke det. Men der kommer et stykke tid efter. Ja. Det er godt. Der går et godt stykke tid, men den smager sådan rigtigt. Den smager godt nok godt. Og hvad har du så planer til næste år? Jamen, lige nu har jeg sådan en lille fætter her, som en lille forsøg. Prøv at se, hvordan min chiliband, den er bedst vokser. Det er fint, og du er allerede i gang jo. Ja, den vokser fint. Men altså, planen er jo, at til næste år, der skal alle vindueskarmene være fulde af chilier. Hvis konen, hun synes, det Hvad er har okay. du, hvad for nogle sorter har du der i den? Jamen, det her, det er, så vidt jeg ved, en chokoladechili, jeg har prøvet. Nå, hele den der? Ja. Okay. Og så har jeg 2 habaneroer af den her slags derude. Og dem har du også derude? I vindueskarmen, og så en citronchili også. Det er fint. Du er allerede foran alle
så. Ja, man skal jo Hvad bare skal I spørge om Vi ikke? starter op endnu jo. Hvad stærkeste chili har du spist? det stærkeste, det er nok den der. Og tænk sådan en helt vildt der. Ja. Den er stærk. Det er den. Sådan en der. Men jeg kan lige fortælle derude, at jeg har fået søen æg for noget siden hos mig. Og der har jeg avlet en habanero hot. Og den tog den ikke alene nu. Med det hele, du har spist den. Og jeg turde ikke at gøre det i hvert fald. Ej, der var knald på. Sådan en lille chili. Ja. Ja, ja. Den fik tårne til at løbe. Puha. Ja. Så afslutte den. Ja. Men så vil jeg afslutte den her omgang til Kim og Jesses chilismagning, som har været på besøg hos Nick, og vi siger tak, fordi vi må komme. Ja, selv tak. Tak. Vi håber, at vi ser dig Ja, det må lidt vi. mere i det, jo kommer ikke? I jo nok til, jo. Det var i hvert fald hyggeligt at have dig med her. Men kan I have det godt derude, så vi ses næste gang. Ja. Hej. Hej.